Igennem de sidste 6 år har Zanzibar givet mig utallige gode minder. Snorkling ved Blue Lagoon, dykning, sammenholdet blandt eleverne, livsglæde og det krystalklare vand. Jeg vil sgu ind i vandet nu! Nu! Nej, det går sgu nok, Mikkel. Jeg er ikke så bekymret. Du bliver klogere. Ja, ja, hvis jeg er okay, Christoffer? Jesus! Christoffer, er du okay? Oh my god! Jeg skulle have vasket den tallerken af. Christoffer, du er helt rød. Au! Har du husket solcreme? Hvad? Har du husket solcreme? Nej! Hvorfor har du ikke taget solcreme? Det skal du da. Du skal det noget op? Ja, for katten, det har vi sagt så mange gange jo. Au! Hej dig. Au! Det har jeg sagt så mange gange. Du skal huske at få solcreme på jo. Au! Ja. Nå, kom, så lad mig give dig noget solcreme på. Ja, tak. Okay, kom så. Ja, Christoffer, det er jo super vigtigt at have solcreme på, og faktor 50, det holder. Så hvis du tillader mig lige at lade mig smøre dig på, og der er det jo vigtigt, at det er både rart på den, der bliver smurt, og den, der smører. Så du har den til dig, så. Ja, det er så dejligt. Og der er det vigtigt, at man ligesom rubber den godt ind her i huden, så det bliver dejligt fast. Åh, det bliver godt. Sådan. Så er du klar til et par timer i solen. Det er dejligt med noget vand. Christoffer? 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 Har du fået noget vand i dag? Christoffer? Kom nu op. Du skal have en tår vand, skal du, Christoffer? Op med dig. Kør så. Op med dig. Nå, Christoffer, du skal sørge for at drikke noget vand. Godt. Mambo! Mambo! Hey! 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 Hey!
fun times. It's really hot. Yeah, it's very hot. I would like a cold Coca-Cola and some chips and a water, please. No money? Money? Yeah. No, not right now. I'll give it to you later. No. Please. You have to pay for it. It's really warm. No, I need Coke. I know it's so bad. Please. No. Just one Coke. No, sorry. Hello again. Hello again. Welcome back again. Thank you. It's still really hot. Yes. I'd like a Coke and some chips and a water, please. Did you come with money this time? Money is yes. Not a problem. Oh, well. Look at this. All the money in the world. This is so much. Okay, so you would like Coke? A Coke and some chips, please. Okay. Åh, det er godt nok varmt. Christoffer? Christoffer? Så er det en god idé at sætte dig over i skyggen, Christoffer? Hva? Over i skyggen, Christoffer. En god idé at være i skyggen, når man hviler. Okay. Kan du komme over med dig, så tager båden med. Jeg sidder i skyggen, jeg drikker vand, men jeg har simpelthen ikke noget energi. Hej Christoffer, vil du med ud og spille volley? Nej, jeg orker det ikke, Mikkel. Gå væk. Har du husket at drikke vand? Ja. Har du holdt dig i skyggen? Ja, og jeg er stadigvæk træt, Mikkel. Åh, ved du hvad du mangler, Christoffer? Nej. Du mangler noget energi. Hva? Og noget mineraler og noget salt. Tag dig nogle chips og kom med ud og spille lidt volleyball. Tror du det hjælper? Jeg ved det hjælper. Christoffer? Ja? Christoffer? Ja? Vil du med en tur ned i byen? Åh, det vil jeg med, Jan. Kom lige. Åh, fedt, mand. Men, Christoffer, så skal du tage noget mere anstændigt tøj på. Du kan ikke gå ned sådan der. Du skal have et par lange shorts og en t-shirt på. Er du sikker? Ja, det er jeg helt sikker på. Det vil vi gerne have. Okay. Så hold lige den her. Ja. Fedt, mand. Det var delt med hurtigt, Christoffer. Ja, det går det. Åh, nice. Så lad os komme i byen. T-shirt og lange shorts. Hej Christoffer. Hej Mikkel, prøv at se, jeg har fået det. Der er nogle mega... Hvad laver du, Christoffer? Prøv at se. De er meget flotte. De er mega flotte, synes jeg. Jeg tænker, jeg skal købe dem alle sammen. Ja. Jeg tror, at min kone vil synes, de er mega fede. Og det kan jeg da godt forstå. Men Christoffer, som dykker, ved du da ikke, at det faktisk er forbudt at fjerne skaller fra havet her? Så du siger, det er en dårlig idé at købe sådan Jeg synes, det er en rigtig dårlig idé, fordi at hele den sandbund, vi går rundt på, når vi er ude at bade, den er jo dannet af små skaller. Så hvis du begynder at købe dem alle sammen, og der kommer et marked for det, så langsomt, så er der ikke mere sand, jo. Hvad så med de små havsnegle, Mikkel? Hvad med dem? Har de så ikke noget sted at bo? Nej, så har de ikke noget sted at bo længere. Ej, så vil jeg ikke købe nogen. Det synes jeg er en god idé. Okay. Så, Christoffer, en anden gang, man må ikke købe skaller, og man må heller ikke finde dem nede på stranden. Okay. Godt nok. Ja, men du kan finde en masse andre fine ting. Ja, det tror jeg, vi gør så. Godt nok. Hej, hej. Hej, Glamsbjerg. Mambo, Glamsbjerg. Mambo, Vipi, Habari, Gani, Karibu, Zanzibar. Karibu, Zanzibar. Det betyder velkommen til Zanzibar på Swahili. Og Mikkel og jeg, vi har lavet et mega fedt program til jer, og vi glæder os mega meget til at vise jer Zanzibar. Ja. Og som I også kunne se, har vi jo lavet en lille overlevelsesguide til jer, og der håber vi da, at I har taget lidt ved lære af alle de gode råd, som I nu har fået. Og hvis I skulle have brug for det, kan I jo se den igen, så I bliver helt sikre på, hvordan man får en rigtig, rigtig god tur til Zanzibar. Ja. Tilbage der kan du sige, at lige om lidt, så sidder jeg ombord på en flyver, og så står Mikkel og jeg klar i den anden ende med masser af koldt vand til at tage imod jer. Og så... Så tror jeg bare, det kører derfra. Ja, og I må have en super god rejse. Vi glæder os helt vildt meget til at få herned og at vise jer alle de dejlige ting, der er hernede, og alle de fede oplevelser, der venter jer. Kan I have en rigtig god rejse? Jeg kan godt glæde jer. Hej, Glamsbjerg!